og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Og så ny, hej, velkommen til. Mit navn er Sandra. Og i dag der skal vi lave Flotteposen unboxing for januar måned. Og ja, det her det er jo så den første pose i år 2021. Og det er ret mærkeligt at sige år 2021, men det er faktisk nemmere at sige, end det var med 2020 dengang. Det kan godt være, at man bare er over 2020, og så tænker man bare, at det er så nemmere at sige det. Men i dag, der skal vi simpelthen kigge på Flotteposen. Den her, den har kostet... tilbage til den her. Den her, den har kostet 107 kroner. Så det er noget lavere end alle de andre, vi nogensinde har fået. Så jeg er faktisk rigtig spændt på, hvad der er inde i den. Jeg synes, at det er meget, meget lavere, fordi at de andre poser, vi har fået, har jo været sådan noget 180-200 kroner. Og der har der jo været mange flere ting i, så jeg er rigtig spændt på det her. Jeg hopper lige hurtigt ind i den her, og så er jeg straks tilbage. Godt, vi har den her. Åh nej, nu er det hele været væltet ud. Den er der begyndt. Den er her. Den er lille stribet. Den er faktisk rigtig sød. Jeg ved ikke, om hun kommer til at beholde den. Der er noget, der dufter hernede i. Jeg ved godt, hvad det er, fordi at på deres sneak peek, de laver de jo hver måned, der laver lige sådan et glimt, hvor du kan se 3 produkter. Og det er en 10. Og det er den, jeg kan dufte her i. Det er sikkert den her over. Kunne jeg næsten forestille mig. Men ja, dufter meget kraftigt. Men det her, det er posen. Den er ekstremt let. Altså som i ekstremt let. Men det føles faktisk ikke rigtig, der er noget i forhold til, hvad de andre poser har været i vægt. Men vi hopper lige rundt ned i det. Finder kortet. Hvor der var et eller andet blødt der. Der er noget mere blødt. Det er mærkt som hyggestrømper. Ej, nu giver jeg for mange spoilers, men ja. Den var her. Ja, lige her. Den var her. Nej! Hvad? De har masser af det for en gang skyld. Yay! Det kan da være, det er noget nyt, de er begyndt på. I 2021 begynder masse tingene. Ej, hvor dejligt. Ej, det var da godt nok fint. Jeg hopper ned i, og den første ting, jeg tager op, bliver den cool. Det er den her. Hvad er det? Hello Vic. Ectolyptus her. Jeg kan ikke nå at udtale det. Så sorry, men det her, det er sikkert en bad bomb. Det står ikke rigtig nogen steder. Det står sikkert... Jo, heroppe. Bad bomb. Spændende. Jeg har ikke noget badekar, men så er der faktisk nogen, der har foreslået, at man kan putte det i fodkar i stedet for, eller et fodbad. Så det tror jeg altså, jeg vil prøve på. Det er da sådan lidt anderledes. Så den her, den får jeg lige brugt i løbet af et stykke tid. Jeg ved ikke, om jeg får brugt den nu her, fordi ja, som sagt, jeg er mor. I ved det. Der er ikke så meget tid. Godt, jeg skal lige have den der væk. Godt, det næste vi har, det er den her. Hvad er det? Pre-wash scalp scrub. Okay. Ej, hvor spændende. Det her, det er en skrub til hovedbunden. Du sikkert kan bruge før din shampoo, kunne jeg forestille mig. Eller som en shampoo. Det kan jeg ikke lige helt finde ud af. Men det her, det er i hvert fald til at give noget soothing. Hjælp mig her. Nej, okay. Og balance. Og så er det til tør og skaldet hovedbund. Okay. Så se om... Der står noget her. Jo, der står her Cleanse, Spoolie and Shampoo. Okay. Så står her It's great for dry, oily, itchy and flaky scalp. Så det er både godt til den tørre og den fedtede hud. Eller den fedtede hovedbund. Men det har jeg, fordi at ja, jeg har dog meget mere varmt nu her, når jeg sådan ammer og sådan noget. Og så er det til den der kløende hovedbund, det har jeg også, fordi at jeg producerer mere olie, og så føler jeg bare, at hovedbunden klør hele tiden. Det er ikke så slemt mere, efter jeg begynder at bruge urteprotein shampoo fra Matas. Men jeg vil helt klart give den her forsøg, for jeg har faktisk tænkt på flere gange at købe noget af det her. Så jeg er faktisk rigtig spændt på at prøve den af, fordi det kan være, at den kan gøre noget for mig. Godt, det næste vi har, det er den her. Yes, det var den, jeg kunne mærke. Det er Puka Cleanse Te, og jeg ved ikke rigtigt, altså jeg elsker Puka. Især den, der hedder Liquids and Peppermint, eller Peppermint Liquids. Jeg kan ikke huske, hvad for en rækkefølge er i, men den smager mega godt. Jeg ved ikke rigtig med den her, det er jo en, der skulle være udrensende. Der står her, der er noget fennikel og noget nettel, det ved jeg ikke hvad er, og peppermint. Så jeg tænker, det måske smager meget godt. Altså det dufter fint igennem, men lad mig give den et forsøg, og så får vi se, hvordan den er. Det næste vi har, det er den der. Okay, det er lys. Det her er Cotton Scented Candle, og ja. Den dufter i hvert fald af sådan bomuld.
Jeg har aldrig sådan rigtig været vild med de her slags meget sådan bomuldsrene dufte. Altså helt vildt ren duft som sådan, hvad kan man sige, havet og sådan noget, synes jeg er mega godt. Men sådan noget her, det er ikke lige mig. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at brænde den, eller det ved jeg ikke gør, fordi at jeg vil helst ikke have sådan noget her i huset. Og især når Sofie hun er født for tidligt, så er hendes lunger lidt mere sarte. Altså ikke fordi der er noget galt med dem overhovedet, men jeg vil bare gerne være forsigtig. Så den der, den kommer nok til at være på hold i en lang stykke tid. Godt, det næste vi har, det er hyggestrømper. Get dem her. Jeg kunne mærke dem ude på. Det her, det er super soft hyggestrømper. Ej, det er en flot farve. Det her, det virker som en flot orange til color farve. Ej, den er flot. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kommer til at bruge dem. Fordi jeg lyver ikke, hvis jeg siger, at jeg har 12 par hyggestrømper. Ja, jeg har rigtig mange hyggestrømper. Og jeg tror, i sådan nogle farver her, faktisk i samme stil som dem her, der har jeg 1, 2, 3, 4, tror jeg. 3 eller 4. Så jeg har rigtig mange af dem her. Så jeg ved ikke helt, om jeg kommer til at bruge dem her. Fordi ja, jeg bruger jo de andre. Jeg kan jo ikke nå at bruge dem alle sammen. Så jeg tror, at dem her, de ryger videre eller et eller andet. Jeg får lige at se. Godt, det næste vi har, det er den her. Hvad er det? Det er pandebånd. Godt, det her det er et pandebånd. Den virker faktisk rigtig lækker. Fordi normalt de her pandebånd her, de er sådan så stramme, jeg føler, at mit hjerne bliver mest ud og øverst. Altså, ja. I kender godt den der følelse af, når man tager noget på, så føler man bare, at det hele bliver mast. Den her, den virker faktisk rimelig elastisk. Altså, jeg bruger dem her en gang imellem, når jeg lægger masker og sådan noget, for ikke at få mit hår ned i masken, og masken op i håret og sådan noget. Men jeg bruger det faktisk ikke særlig tit. Men jeg tror, jeg beholder den her, og så smider jeg den ud, jeg har ude i badeværelset lige nu, fordi den er ekstrem, og jeg mener virkelig ekstremt stram. Så jeg føler ikke rigtig sådan, at jeg sådan kan ånde i den, når det er behageligt at have den på. Så den her, den tror jeg, jeg vil bruge i stedet for. Godt, det næste vi har, det er den her. Hvad er det? Curly Whirly. Hvad er det? Er det noget slik, eller hvad er det? Jo, Milk Chocolate with Caramel Center. Ej, det er... jeg kan se, der er hvidemel i. Ej, hvor irriterende. Det er i hvert fald, hvad jeg kan se herude i siden, men det kan være, at jeg læser forkert. Det er bare sjovt, på det her står der Wheat Permanent Powder. Nej, ikke Wheat. Sandra eller Lilian. Nå, det her, det er åbenbart noget slik. Skal vi lige prøve at åbne den? Bare lige for at se, hvordan det ser ud. Altså enkeltpakkerne. Ja. Tænk nok, det var enkeltpakke. Det ser sådan her ud. Det er bare sådan en enkeltpakke. Jeg ved ikke, hvor mange der er i. 5 eller sådan noget. Tror jeg, der stod på den. Ja, 5 pakke. Så dem her, vi har spist i aften. Jeg filmer det her på en fredag. Så ja, klar lige lidt til Disney Show eller eller andet. Nå, det næste vi har, det er den her. Hvad er det? Cuticle Oil Pen. Og det her, det er fra Protect and Care by Oxpecker. Jeg ved ikke lige, hvordan man udtaler det. Men det er bare sådan en fin lille en her. Altså, de er da fine at have, men jeg må indrømme, jeg er virkelig dårlig til at pleje mine neglebånd. Virkelig dårlig, som i virkelig dårlig. Så den her, den, ja, får vi lige se, om jeg får brugt den, men det er da spændende at have. Jeg synes, det er lidt nemmere i sådan en der. Godt, det næste vi har, det er noget blødt, eller sådan sheetmask-agtigt. Yes, det er den her. Det her, det er Sense Beauty, og det er en Zebra Let's Go Wild sheetmaske. Du kan se, hvad er den med. Og det er til softening, altså til blødgørelse og fugt. Ja. Så det er sådan en fin lille fætter her. Hvor sødt. Så jeg håber virkelig at få tid til det her, fordi jeg har været lidt bedre til at bruge masker. Men ja, det er lige, hvad der tiden er til. Og skal jeg se, om jeg kan finde babyalarmen. Det kunne godt være, at jeg lige skulle have den lidt mere fremme. Og det er ikke fordi, jeg kan høre den, men man ved aldrig. Godt, det næste vi har, det føles også som en sheetmaske. Det er den her Intensive Moisturizing Foot Mask. Okay, fugt til fødderne. Lækkert. Altså, mine fødder er der tørre, fordi jeg får dem virkelig ikke smurt ind. Som I virkelig ikke. Men det er der bare heller ikke tid til. Godt, det næste vi har. Altså, der er vildt mange sheetmasker. Det er en mere her, tror jeg. Det er den her. Garnier Moisture Balm Tissue Mask. Og det her, det er til fugt og antifetting. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men det er sådan en her. Fugt igen. Og det er lavendel. Ja. Jeg kan ikke ånden i lavendel. Eller det føler jeg ikke, jeg kan. Altså, det kan jeg jo godt, men jeg føler bare sådan, det sådan lukker af. Jeg kan slet ikke have det. Godt. Vi får se, nu skal jeg holde mig for næsen.
Det næste vi har, og sikkert det sidste, er den her. Det her Mask Me Up, det er Hemp Hair Steam Mask. Extreme Steam Mask. Okay, så det her det er en maske til håret. Spændende. Godt, jeg tror simpelthen, det var den sidste ting. Det var det. Altså, det er da en okay pose. Den er fin nok, altså. Jeg må indrømme, at jeg er imponeret over, hvor mange ting vi har fået. Men hold nu op, vi har fået mange masker. Vi har fået 4. Seriøst? 4? Jeg tror simpelthen bare de ting, vi er nødt til at lægge værdi i, som er over de 107. Man vil helst ikke putte for meget i. Hvad skal vi putte i? Vi putter sheetmasker i. Hold nu op. Det var en god chat. Godt, så har vi kortet her. Så læser vi priser. Og skal vi se. Siden det er enormt tykke den her gang, synes jeg. Hold op. Var det så mange, fordi at, igen, det er ikke en stor pose. Men skal vi bare se. Vi tager det fra en ende af. Puka Cleanse T, 20 stykker, står til 30 kroner. 30 kroner? Jeg synes, det plejer at stå til 38. Men hvis det her det er den nye pris, 30 kroner, så klarer jeg bestemt ikke. Fordi hvis den står til 30, så står den i Peppermint & Liquid sikkert også til 30. Og ja, så skal jeg helt klart dernede og hente nogen. Det var den der Duftlys Cotton, 18 kroner. Den her fætter her. Det er fint nok, det er en god pris, altså hvis man er til den duft. Jeg er bare ikke fan af den. Jeg synes virkelig, den giver mig hovedpine. The Scalp-Lyst Hair Scrub 250 ml, der står til 48 kroner. Det er en god pris. Jeg er spændt på at prøve den af. Jeg får den helt sikkert prøvet af nu her. Jeg har faktisk ikke engang duftet til den, når den dufter noget. Wow, det gør den. Det kan jeg dufte igennem her. Wow, okay, det havde jeg ikke lige forventet. Lad os se her. Den er sådan helt... den er sådan helt slimagtig. Hold nu op. Den dufter i hvert fald af mentol. Holy shit. Okay, nu har du over det hele. Det skulle nok aldrig have gjort. Jeg stiller den lige herover, og så tørrer jeg lige mine hænder i mit håndklæde hernede. Godt. Jeg får testet den af, og så tror jeg lige, at jeg skal være forsigtig, når jeg åbner den ud i badet, for så har jeg sikkert over det hele. Hårbånd sort står til 14 kroner. Det er en god pris. Altså, ja, det er jo det der Dicuros. Der har vi fået en del af fra, så ja. Jeg synes, det er nogle gode ting, de har, så jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den her, og så får vi se, om den er god. Puka Pure & Care Intensive Moisturizing Foot Mask står til 29. Det er en fin pris, men igen har jeg sagt, jeg synes, det er halvdyrt, især for sådan nogle her, og så til håret, fordi det er sådan, at du har kun engangsbrug i det. Du kan ikke rigtig sådan trække ekstrakten ud og bruge det efterfølgende. Det kan du lidt bedre i sheetmasker. Så ja, jeg tester den her af, og så får vi se, hvordan den er. Hyggestrømper, en 10'er. En fin 10'er. Jamen, det er jo en god pris. Men vi får se, om jeg får dem brugt. Jeg synes virkelig, de er bløde. Ej, de er simpelthen bløde. Ej, jeg kan godt sove op af dem lige nu. Men de kommer højst synligt videre, fordi jeg har så mange, som sagt, så der er ingen grund til at have endnu et par. Det kan også være, at jeg rydder op i nogle af dem, og så smider nogle af de andre ud, fordi de har nogle år på banen, det har de. Mask Me Up Hemp Hair Steam Mask står til 26. Det er en god pris, men igen, som jeg sagde lige før, det er lidt bedre med sheetmasker til ansigtet, fordi du kan lidt bedre trække ekstrakten ud og bruge det. Det kan du ikke rigtig dem her, men jeg glæder mig til at prøve den af. Badebombe står til 12 kroner. Det er den her fine fætter. Her står der Hello Weekend, og så den, der har hernede i, der står Time to Relax. En fin en her. Så jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den her, hvis jeg kan nå det. Jeg ved ikke, om jeg kan nå det, men jeg skal gøre mit bedste. Hvor er det bare typisk. Jeg sidder og snakker og faktisk næsten afslutter videoen og kigger ned, og så filmer den ikke mere. Så er min kort simpelthen fuld. Så ja, hvis min vinkel har ændret sig en lille smule af lys eller noget, så er det simpelthen derfor. Jeg var åbenbart totalt fokuseret på at få filmet færdig. Så ja, jeg så ikke lige, at mit kamera kottede mig af. Men jeg fortsætter, hvor jeg slap. Negleolie står til 24 kroner. Det er den her, altså, jeg håber virkelig, at jeg kan få den brugt, fordi at... Mine neglebånd trænger virkelig til det. Jeg er begyndt at ordne min negle igen, fordi jeg synes virkelig, det er kedeligt at se på. Så det her, det er simpelthen looket for nu. Det er sådan lidt en base nude farve, og så er der grøn og blå glimmerstykker på, altså sådan topcoat-agtigt. Så jeg håber lidt, når jeg tager den her af, at jeg så lige husker at få brugt den her, så jeg kan få plejet min neglebånd, fordi jeg er så tørre. Og især efter vi vasker dem så meget, som vi gør i de her tider, og også når jeg pusler og sådan noget, så er det bare rart at kunne have den, der kunne pleje min negle. Jeg er god til at smøre dem i creme, men ikke neglebåndene. Sense Beauty Animal Sheet Maske står til 17 kroner. Der har jeg fået den her fine med zebra, og jeg kan se, at her i, der er der også en med giraf. Den er altså også virkelig cute. Så havde jeg ikke fået den her, så havde jeg fået den med giraffen, og det har bestemt heller ikke gjort noget, for jeg synes den er rigtig sød. Det jeg gør med den her, det er, når jeg har brugt den, så tager jeg ekstrakten derfra, fordi at, jeg tror ikke, den her den har sådan en synderlig duft,
Så jeg tror bedre, at jeg kan med den her. Også at den er fugtgivende. Det kan jeg helt godt lide. Garnier Moisture Balm Tissue Mask Lavendel står til 19 kroner. Jeg gruer virkelig for at åbne den her, for jeg fornemmer bare, at der er så meget lavendelduft i, at jeg simpelthen ikke kan være i den. Cadbury Curly Whirly 5 styk står til 18 kroner. Det er den her pakke her, som jeg allerede er kvækket ind i, eller det vil sige, jeg har ikke spist dem endnu, men jeg har da åbnet for at se, hvad for nogle slags indpakninger der var. Og det er ret dejligt, sådan nogle enkelte indpakninger. Jeg glæder mig rigtig meget til at spise dem her i aften. Igen, jeg skal have dem til Disney Show, tror jeg. Så jeg tænker, at i min anmeldelse, der får jeg lige taget et billede af, hvordan de ser ud, så I kan se det. Jeg fornemmer lidt det sådan i stil med, hvad hedder de, Dumle, de der slikpinde, hvor ligesom er kamel inde i og chokolade rundt om. De mærkes sådan, men jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg popper dem her i køleskabet. Eller lad en ligge ud og popper resten af køleskabet. Jeg ved ikke hvorfor. Er jeg den eneste, der bare elsker chokolade, når det er koldt? Og ikke sådan super fan af den, når det er varmt. Smid meget gerne ned, om du er ligesom mig, som godt kan lide det koldt, eller om du bare er som min kæreste, som godt kan lide det varmt. Jeg kan egentlig godt at vide det, hvem der er team kold, og hvem der er team varm. Jeg er helt klart team kold. Men ja, det her, det glæder mig rigtig meget til at spise, og så prøver vi at se, om de er gode. Det håber jeg, det er. Og det håber jeg så ikke alligevel, fordi så kommer jeg nok til at købe rigtig mange pakker. Men det var sådan set alt for den her pose her. Hvad synes du om den? Jeg må indrømme, at det er sådan lidt okay. Altså, der er nogle ting, hvor jeg tænker, det her, det kommer helt klart til at bruge. Den her skavben, som jeg helst ikke lige vil røre for meget ved, fordi jeg ved, det kommer ud over det hele. Det her. Og så nogle af maskerne, og så snegleolien. Jo, og så den her. Det er nogle af de ting, jeg glæder mig allermest til at teste af. Men resten, der er sådan lidt okay. Altså, jo, jeg kan da godt bruge det, men det er ikke fordi, det er sådan noget, woohoo! Altså, jo, altså hyggestrømperne er, men jeg har så mange. Så vi må lige se, hvad jeg gør ved dem. Men det var sådan set alt for den her video. Har du fået månedens pose, må du meget gerne lige smide noget, hvad du synes om den. Kan du lide den, eller kan du ikke lide den, og hvor gør du kan lide den, eller ikke kan lide den. Men som sagt, det var alt for den her video. Jeg håber virkelig noget, hvis du gjorde, så må meget gerne smide en thumbs up. Det er meget en positiv retning. Glem ikke, jeg elsker jer, og så ses vi i næste video.